Sofie, hvad er det, du laver? Hej, mig og Fritjof laver huset. Sofie! Jonathan? Jonathan, er du okay? Din lille møger, jeg slår dig ihjel! Undskyld. Er du klar over, hvad det gjorde? Du har kommet mega meget til skade. Jeg sagde, det var farligt. Undskyld. Au! Ej! Det er skidetavligt. Det er min bær, så ødelægger du det bare totalt. Du må ikke gå derind! Sofie, åbn den dør! Nej, Vera, du er sindssyg. Gud, hej! Åbn så den dør! Nej. Morfar blev virkelig gal! Og for helvede! Au! Jonathan? Skete der noget? Nej. Er du stadig sur? Nej. Er du sikker? Ja, jeg er helt sikker. Okay, så tager jeg godt at åbne. Jonathan, jeg kan ikke åbne døren. Det var ærgerligt. Så er du nok nødt til at blive derinde. Hold op, det er ikke sjovt. Du får dit åndssvage frø med. Så du beskytter dig mod alle de farlige dyr. Du er dum. Så siger vi det. Jonathan!